facts om FDF, part 3. FDF er Danmarks ældste uniformerede korps. Den første landslejr blev afholdt i 1926. Når man har kraven flippet op sådan her, så kaldes det en puslingekrave. Der er lavet en Silas Sigurd Greatest, hvor de bedste Silas Sigurd historier gennem tiden er samlet i en større bog. Ordet Gud står 89 gange i Marserlejr 21. Her er et af dem. Så det er jo godt nok.